er den der hånd, du skal bruge, og jeg tror, at det er simpelthen fordi, du er bange for det med dine fingre, at du vælger ikke at vil bruge den arm. Ja, frem! Sig godt! Ja, alt for sent. Du skal huske, når du sender mod over 14, skal du stikke af den her vej. Rigtigt! Tag fat i op. Sig godt! Rigtigt! Hvordan står du? Super, han er. Allerede når han springer på 15 år, så skal du have fat i ham med den arm. Den her? Yes. Og ud? Yes. Hvad så? Sig godt! Kom. Sig godt! Ja! Gør du ikke lidt lejende, men man har så bare smidt Larsen. Ja. Det er ikke risikabelt ud af det. Nej. Men det er super. Sådan er det jo. Dygtig. Jeg kan ikke vente på, at den bliver normal. Nej, lad os bare ødelægge det. Altså! Sig godt! Dygtig! Lige kode ham ind til spring. En gang til. Det står der. Spring! Super! Sig godt! Ja! Super! Det er altså det, der kendetegner, når vi bliver trætte. Det er altså, når vi kommer ned i fart, så tager det altså lidt længere tid at komme op i fart igen. Og det er ikke det nemmeste gå til. Nej. Og det virker til, at han er rimelig pænt tydet og negle. Ja. Så han kan ikke, altså så negle ikke til at stå fast på det her. Så vi skal lige, han kommer altså ikke lige så langt frem op her. Nej. Men nu forstår jeg. Tak. Spring! Sig godt! Spring! Færdig op! Sig godt! Ja! Super, det ned! Og rosa! Så laver den der. Ja. Er det ikke noget, hvor det kan bruge, når man har to side? Jo. Så når du har taget den her, hvis du skal lave 2 gange lap, så skal du gøre sådan her, og sådan her. Men den er... De er stille nu. Det er at gøre sådan her, der. Ja. Og så får han med her. Ude. Ja, Og så så træk. der, den der vej, tager du med hele vejen, og så sætter over. Og Du sætter behøver ikke lave 2 gange lap. der må noget til det op. Der. Der. Kom her. Så det er ikke til at bruge den deroppe, den der. Dæk. Er der noget, der skal ude? Nej, men den her. Den anden. Yes. Den der vej. Og trække. Yes, og så går du bare lige frem og nej. Lige frem og bare kom mod mig. Kom mod mig. Ja, rigtigt. Ja. Dæk. Har den her. Den her. Gå frem. Gå frem. Videre. Sæt rundt. Gå Træk. frem. Gå frem. Gå frem. Gå videre. Rundt og træk. Ja. Det kan jeg ikke med fart på. Jo. Dygtig Sigrid. Hvad er det nu? Du er så dygtig. Spring. Spring. Sig godt. Fremad. Ja, yes, og i rundt. Super. Det kan man også. Det er lidt længere frem. Fordi det Jeg kan bare se, at jeg slutter der, ikke også? når man ser på, at han er lige så hurtigt op og komme rundt om der, så lad os prøve. Så når du tager det. Vi skal lige bare tænke på det herfra. Ja. Og når jeg forstår det, ikke også, så er den der. Videre. Sig godt.
Og Dinese. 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 Hvad siger du så? Det er mig over. Træk ud her. Yes. Ind der. Sæt rundt. Videre. Trække. Og den vej der. Samme arm. Bevæg dig. Kig den vej. Kig den vej. Ja. Og så sætter bare lige rundt og så. Ja. Og den så. Nej, men det er Så kan du det igen. Du kan ved det. Nu skal du bare lige kigge rundt et stykke. den her arm. Og så skift. Ude først. Den her arm. Yes. Træk ud. Yes. Træk Den der. Så sætter du bare rundt et stykke. Sæt rundt. Ja. En gang til. To gange. Jeg elsker dig. Den her arm. Yes. Her. Ja. Sæt ud. Rundt. Træk ind. Yes, rundt og stykke. Den her. Uden handske. Først med handske, så uden handske. Bare tænk det. Her. Her. Der. Uden Og her. handske. Uden handske. Yes. Ja! Og det er jo sådan her sikkert, det er. Du skal være rigtig lide. Lige præcis. Fordi du har altid været her der, alle de der skide vendinger først. Sig mig nu andre. Sigurd. Ja. Ja, rigtig. Rigtig. Sigurd. Og